hænderne mod bordet. Yay! Skud til mig. Okay. Juhu! Vores bold! Boldi! Kom, vi går ned og henter den. Du må ikke tage vores bold. Skriv mig, unger. Ej, han har taget vores bold. Ja, hernede. Øl. Carlsberg er meget bedre. Ja, det synes jeg også. Har du overhovedet smagt Carlsberg? Måske. Kom. Lad os gå ind i stuen. Der er sikkert sjovt. Han snorker. Lad os hoppe. Han snorker lidt for højt. Ja, jeg har fået lidt ondt i ørerne. Ja, vi flyver. La, la, la. Nu tager vi vores båd. Yeah. Pip, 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 pip. Pip, pip, pip. Au! Hold kæft. Se, mor. Jeg har fået punkerhår. Nej, jeg sagde jo, du ikke måtte få punkerhår. Nu kan min dag altså ikke blive værre. Lad. Ellers bliver Nana. Ines og